Velkommen her til Mission. Hvad bliver det? En 6? 6? Mission 6, ja. Som er bedre kendt som Deadly Cargo. Og lad os lige høre, hvad Diana hun har at mene om, hvad vi skal gøre ved dem, vi skal nakke i den her mission. It's Rotterdam again, 47. A good news, bad news scenario. An international arms smuggler named Boris Ivanovich Darushka is trying to purchase a nuclear weapon from the biker group you've already dealt with. The deal is going down in Rotterdam Harbor. Boris has a ship, the Katerina Ivanovna, and he'll be waiting for the weapon to be delivered by car. The Rotterdam police are onto it. The bad news is they want Boris Darushka alive. Our client doesn't. Get in there, take him out, and get out any way you can, 47. I don't need to tell you how high the stakes are on this. You're getting a triple fee on this one, 47, so don't disappoint our client. Oh damn. Jeg får tredobbelt belønning, men til gengæld så er den her mission også hammerende svær faktisk. Indtil man lige regner ud, hvor ting er, og hvordan man lige kommer derhen, og i hvilket tidsrum man kan gøre det på. Fordi man kan, nu løb jeg lige forbi en biker og bar, og der var striber og luder og sådan noget derinde, og den der bil, som bomben er i. Der er faktisk en atombombe nede i bagagerummet på den der bil. Men jeg valgte at løbe lige hen forbi politimanden, som sidder inde og glor på endnu en gang porno inde i hans lille båd, eller lille boks der. Og her, hvorfor bukker jeg mig? Hvorfor går jeg så langsomt? Det er fordi, der sidder en panser derinde, og hvis du bare går lige forbi ham, så opdager han dig altså. Og vi skal altså bruge en panseruniform for at kunne komme videre. Du kan faktisk snige dig igennem bikerbaren, ned igennem kælderen, hvor der også går en biker rundt, så man skal lige forbi ham, og så ud igennem nogle zigzag-ruter, og så ud i det, vi kommer lige om lidt, i sådan et sted med lastbiler og container, og snige dig forbi panserne, og så nå hen til en sådan en harbor worker uniform, og så bruge den som disguise. Jeg vælger den lidt lettere metode her, fordi jeg er slet ikke så god, og jeg gider ikke vente på de skide panser. Så lad os lige løbe ud her i en fin politiuniform. Det her det er for at komme igennem politiområdet, så, fordi som I hørte, som Diana sagde, så har de omringet hele komplekset hernede. Så nu skal vi se, om vi kan få lov til at komme ind på de kriminelles område. Der står de to vagter lige derovre, og der kom bilen, som holdt om ved bikerbaren. Så nu skal vi lige over i det lille rum herovre, hvor der er en af de kære havnearbejdere, der har været så rar og efterladt hans uniform. Og den ligger lige der. Fint i gul. Ah, det er så smukt. Og bilen bliver kørt ind i en container. Man kan faktisk sætte et tracking device, en sporingsenhed, på den der bil. Jeg har også gjort det nogle gange, jeg har aldrig forstået hvorfor. Det giver ikke nogen mening. Altså, man skal ikke have noget med bomben at gøre overhovedet. Det eneste, den her mission går ud på, det er at nakke ham, der styrer skibet, nok kaptajnen. Stойте, пожалуйста, спокойно, сэр. Jeg skal give dig en sær, skal jeg. Og endnu en gang er der nogen, der skal have lov til at røre lidt på Hitmans boller, for at sikre dig, om han rent faktisk har boller af stål. Og jo, det har jeg, så må jeg godt gå videre. Okay. Lad være med at løbe her. Hvis du løber her, så begynder de to vagter at skyde på dig. Så lige gå lidt væk, og så kan du så løbe. Fordi vi skal ind i et varehus. Hvor der er en af vores kriminelle, der har været så sød og lige efterladt hans tøj. Men pas på, hvilke varehus du går ind i. Der er kun et af dem, der faktisk er bad guys i. De to andre, der er SWAT team og panser. Og hvis de ser dig, så begynder de at skyde på dig. Så vælg lige det rigtige varehus, ikke? Og de er oppe ad trapperne her. Og se, der går en der, men han er ret ligeglad, fordi jeg er jo bare sådan en havnearbejder. Og opgår en havnearbejder, og ned kommer en af dine best buddies, som er en psykopat idiot, der render rundt med en AK og skyder på alt, hvad der bevæger sig. Så nu burde vi kunne komme ombord på skibet. Ja, de er. Down we go. Ud igen. Og det er noget nær samme vej tilbage, mener jeg. Nå nej. Der tror jeg nok, jeg gør det lidt anderledes. Det gør jeg også. Lad os se, nu skal vi håbe på, at vi kan komme ombord på skibet. Der står også en vagt selvfølgelig. Men han gider ikke tjekke dig, fordi jeg er jo en af, dine jo. Jeg er jo en af jeres egne, så vi har samme tøj på alt muligt. Ah, hold op med at gå tættere på mig, det kan jeg ikke lide. Ah, jeg kunne godt komme ombord. Fantastisk. Og så har vi vores supreme bad guy. Vores mand, vi skal nakke. Ja, der var han faktisk. Fin Hawaii-skjorte der. Men du mangler lidt hår. Ikke lidt høje tændinger, er det det? Jeg er lige tidligere tabe håret på sådan en superterrorist.
Og jeg glemmer altid, hvor hans skide kahyt er henne. Det er det nemmeste sted at nakke ham. Så nu tror jeg løber lidt forvirret rundt, ligesom TNT gør bedst, for at finde ud af, hvor fanden i helvede han gemmer sig. Kan jeg ikke lide, når de kommer så tæt på. Er derinde? Ja, det var det! Og så er det sådan set bare at holde øje med ens kort og stå her og vente i et stykke tid. Indtil han kommer ind og står og glor lidt på sin computer. Og det tror jeg nok, jeg har cuttet ud af den her video, fordi man kan godt komme til at stå så ret lang tid afhængig af, hvor han er på sin rute. Så ja, lalala, nej, jeg har bare sat den til 8 gange speed. Sådan. Så kom indenfor. Yes, luk døren. Stå med røven i vejret. Så kommer jeg og knipper dig. Arr, sådan der. Dø. Du kan se, han har næsten mistet halvdelen af hans hår alligevel. Der er ikke nogen grund til at leve. Bare læg dig ned. Nu har vi sådan set gjort det eneste, vi skulle i den her mission. Nu er det bare at komme ud herfra. Og så nakker jeg lige den der detonator også. Jeg ved faktisk ikke hvorfor. Jeg tror aldrig, jeg har trykket på den. Jeg ved, om man kan trykke på den. Fordi så burde man lave en atomeksplosion. Det tror jeg ikke stod i kontrakten. Men det kunne jo være, at man skulle prøve en dag. Og nu skal vi sådan set bare ud herfra. Men problemet er, at vi skal lige igennem politiområdet. Og det jeg også lige skal huske at sige, at du er under et meget, meget højt tidsspræt i den her mission. Fordi hvis du ikke har lykkes med at komme ombord på skibet inden for 10 minutter, så bliver det altså stormet af et SWAT-team. Og så kan du altså overhovedet ikke komme tæt på dit target, fordi så anholder de ham bare. Og så tager de ham med, og så taber du. Så du skal ordne alt det her, inden politiet stormer den her båd og nakker alle kriminelle. Ja, du skal ikke pege mig. Fuck af. Og nu kunne man godt løbe tilbage og hente ens harper, den der havnearbejderuniform. Men lad os bare løbe ud, og så se om ikke jeg kan snige mig ind og gaffle min politiuniform igen. Stille og roligt forbi de her gutter. Hej, hej. Ja, jeg har fået fri. Jeg har fået min løn. Nu skal jeg over på luderbaren og hygge mig lidt. Og som vi kan se derude, selvfølgelig så vælger jeg lige en panser at gå forbi. Lige i det øjeblik, som jeg rent faktisk lige skal ind i det hus, hvor han står og kan glo på mig. Så i stedet for at se på TNT, der lige står og venter på, at den kære panserbasse, han får bevæget sig hen, så han ikke kan se, hvad jeg laver, så spoler vi lige tiden lidt frem. La-di-da-di-da-di-da-di-da, sådan. Go, go, go. Hvor langt væk er han? Sådan, yes. Det burde han, ser ikke noget. Han har heldigvis ikke nøgen i nakken. Det er der nogle spil, hvor de har. Så lad os se her. Og giv mig min politiuniform. Tak for det. Sådan der. Yes, og jeg har jo ikke nakket en panser for at få den her uniform, så de kigger ikke efter nogen betjente eller noget. Og lad os se. Så skal vi helt tilbage til starten. Selvfølgelig skal vi det. Igennem hele labyrinten her igen. Det er her, man kan snige sig forbi udenom panserne, og så direkte hen og hente den der havnearbejder uniform, hvis man ikke er så meget for at gå ind på politistationen og nakke der. Så nu nakker SWAT-teamen alt på skibet. Alle er døde på skibet nu. Så sørg for, at du har nakket dit target, inden de gør det. Ellers er der vist ikke så meget at sige. Jeg kan faktisk ikke huske, hvor rating den her den er på. Om den er god eller dårlig. Jeg synes egentlig, det var meget godt. Højeste! Silent Assassin! Sådan! Go, go! Og det var som sagt Mission Jacks. Vi ses til næste. Det er vist noget, der hedder Traditions of Trade, som vi lige fik en lille intro med her. Men bye bye!